Tønder Festival. Lars Lilholt her. Er der en ting, der er helt sikkert, så er det, at jeg glæder mig helt vildt til at komme på Tønder Festival. Da jeg startede orkestret for snart mange år siden, der spillede vi de første 5 år af orkestrets liv, så der var vi på Tønder hver gang. Og det var en fest. Og så siden har jeg jo egentlig følt, at jeg hører hjemme på Tønder. Men jeg har ikke været der så meget de sidste mange år. Så det er jeg vældig glad for, at der bliver rådet bod på nu. Vi glæder os, og vi skal gøre alt, hvad vi kan for at gøre Tønder til den bedste folkfestival i Danmark. Ses.